Bitstop, spillestedet du kender, der hvor du har oplevet koncerter skabt af byens borgere. Stedet, hvor dig og dine kammerater fik jeres første øl, og du oplevede den koncert, som du aldrig nogensinde kommer til at glemme. Det er fortællingen om det vibrerende dansegulv og historien om det sympatiske og alternative mødested i nattelivet, hvor vi passer på hinanden, og alle kan være, hvem de har lyst til at være. Men fortællingen har også nye skud på stammen. På første etage har vi dagligdagens mødested. Et kulturhus, hvor du kan deltage i workshops, få vejledning omkring at lave kulturprojekter, deltage i fællesspisning, opleve et foredrag, måske selv lave et. Det er kultur skabt af unge til alle byens borgere. Og Kiosk 54, hvor lokale kunstnere har etableret et fællesskab, og du har muligheden for at købe deres værker. Men for at projektet kan fortsætte, har vi brug for din hjælp. Vi har derfor lanceret en fundraising-kampagne, hvor du kan give dit bidrag til, at vi kan købe huset.